Jeg hedder Emma, eller hej alle sammen. Jeg hedder Emma, og jeg er sådan forholdsvis ny med det her blogger, eller vlogging, som det også hedder. Men jeg har godt nok blogget en hel del, det var faktisk et helt år på sådan 3 forskellige blogge. Blandt andet, jeg tror, der kunne være nogen, især for næste år, hvis I ser det her, som kender bloggen, der hedder Figamo. F-I-G-A-M-O. Nej, jeg tror, det hedder Figamo, men det gør det altså ikke. Det hedder Figamo. Som jeg har haft med min veninde, der hedder Cecilie. Og så har jeg haft en anden, der hedder French and Hale. Så har jeg haft en, der hedder Quiet Home, en, der hedder Medu. Men ja, der har jeg også vlogget meget, meget lidt. Men nu vil jeg altså lige prøve på YouTube og prøve at se, om jeg kan komme igennem med det. Men ja, og hvis I ikke kan høre mig, så er det fordi, jeg har hjemme i dag, så fordi jeg er sygt hævet mand, altså jeg har faktisk rigtig svært ved at sådan synke og sådan noget ting. Og mit outfit i dag, det er sådan en sort, hvad kalder man sådan noget, blødt stof, sådan lidt lækkert fra en genbrug af, med en lidt høj krave, som I kan se, jeg har splittet den sådan her. Den er rigtig sød, og jeg er rigtig sød med en skjorte indenunder. Og så har jeg mine 80'er shorts på fra Monkey af. Og de er super behagelige, og så altså, de er jo ikke helt modforkerte. Og de er sådan mørkeblå, og den her den er sort. Og så har jeg et armbånd på. Jeg fik, da jeg var helt lille, det blev smeltet op, så jeg kan få det på igen. Og så har jeg min halskæde på, som er ved min kæreste. Ja, sådan her også. Vi får det lige alle detaljer om mig i en infovideo. Og så har jeg fået farvet hår i dag. Jeg ved ikke resultatet, det er jo, jeg er meget glad for det. Altså, det er en lille smule orange i toppen. Men jeg har før haft lys stribe, så det gjorde det stadig har en refleks af håret. Men ellers er jeg glad for det. Jeps. Det er sådan mit outfit, så har jeg godt nok lige nejlak på med Chanel. Ja. Og så vil jeg lige vise jer nogle af de ting, jeg har fået her for nylig. Så har jeg været ude og anskaffe mig noget glacier. Og det ved jeg, der ser MTV, og måske se reklamerne. Det er sådan noget akne-creme. Det er egentlig ikke, fordi jeg har så voldsom akne. Det mest er, fordi jeg har nogle bumser, og det hjælper det her faktisk rigtig godt. Så man skal bare sørge for kun at tage 5'eren. Fordi 10'eren, det er altså til voldsom akne. Men det hjælper super godt, så det kan jeg bare kun anbefale. Og det er bare apoteker, og du behøver ikke have nogen recept. Så det er bare super bonus. Så arbejder jeg i Helsam. Og jeg ved ikke om nogen af jer kender, om det er sådan en helsekostforretning. Hvor man køber mange økologiske ting og ting med parfumer og parabener. Og det er bare super lækre og lækre ting. Og så er mine chefer så hamrende søde. De giver mig tit prøver med hjem og små gaver og sådan. Og sidst jeg fik noget med hjem, det var den her håndcreme fra Lavera. Og den dufter bare super godt. Den kan jeg kun anbefale. Den har sådan citrusduft, et eller andet, ja, noget appelsin, citron, et eller andet, super lækkert. Og så fik jeg en creamy Wild Rose Creamy Body Wash, som er sådan noget, ja, body wash, kropsvask. Og det har jeg faktisk ikke prøvet noget. Jeg har ikke prøvet noget af det, men det dufter skide godt. Og så er der sådan noget Wild Rose Pampering Body Lotion. Det dufter det samme, det dufter også godt. Så det kan være, at I skal prøve det, hvis der er mange en eller anden lækker body wash eller håndcreme, så vil jeg anbefale det. Og så var jeg lige ude og anskaffe mig en ny mascara. Jeg har rimelig mange i forhånd, de skulle alle sammen helt smadret og døde, eller ikke mere tilbage, eller et eller andet. Altså, den kostede ingen penge. Hvad var det? 70 kroner eller sådan noget. I Matas. Jo, 70. Og så har min mor set, den har rigtig god anmeldelse i bladet i form. Det synes jeg var meget fedt. Så det skulle da lige prøves. Det er sådan en helt ny børste, jeg er slet ikke vant til sådan en.
sådan en her spiral. Det ved jeg ikke. Den er ret lille i forhold til sådan. Den er sgu ikke så stor. Så lad os se, hvad det bliver til. Måske den dårlige, måske den god. Jeg ved det ikke. Jeg kan jo give en anmeldelse af den. Og det kommer til at blive på min blog. Og der skal jeg nok sætte linket ned i bunden. Og så her for ikke så lang tid siden, så fik jeg den her veninde. Den er jeg bare super glad for. Det er, det er Mulberry. Skide dyrt, eller sådan dyrt, tror jeg. Og den er bare mega lækker og super dejlig læder. Og ja, jeg er bare helt vildt, den er rigtig dejlig og god størrelse og alt muligt, så vi mangler en på. Så Mulberry, det vil jeg også klart anbefale. Så håber jeg, I virkelig vil tage tid til at følge med fremover, eller subscribe, du fastlæser på min blog, et eller andet. Synes godt om Facebook-siden, og I vil nok også opleve det på bloggen. Der er der også indlæg fra andre end mig, end det hedder Cecilie, eller på Facebook-siden. Men det er jo fordi, vi har haft den sammen før. Jeg tænkte, vi havde faktisk rigtig stor succes her med Næstved med Hatten, sådan, eller stor, men vi havde succes. Så jeg tænkte, jeg lige så godt kunne fortsætte på det. URL, hedder det nu. Det der ved toppen. Og så der var min egen indlæg. Nu må vi se, det kan være, så jeg springer med igen. Ja, og så vil jeg jo fremover bare komme med mine tips, tricks, ting jeg synes der er fedt, mode, make-up, ting der falder mig ind, jeg godt kan tænke mig at lave, nye ting jeg har købt eller andet, og jeg gør det altså ikke for at blære mig, jeg gør ikke nogen ting, og jeg har heller ikke mega dyre make-up ting eller noget sådan. Jeg har faktisk slet ikke ret mange penge, så måske skal I følge med for at få idéer til, hvordan man kan få ingenting til at blive til noget fedt. Men ja, så må I alle sammen have en super dag og følge med fremover. Hej hej!